Salig er den, som holder ud i prøvelse, for når han har stået sin prøve, vil han få livets sejrskrans, som Gud har lovet dem, der elsker ham. Det er godt nok en prøvelse. Det udtryk bruger vi ofte, når noget i livet opleves som rigtig svært. Livet, som vi til andre tider virkelig kan fryde os over, det skønne og gode liv, det har bare også en anden side. Prøvelser i form af modgang og lidelse og stress. Det er et forhold, som vi standses for flere gange her i fastetiden. Nemlig det, at vi lever ikke i paradis, men udenfor. Og det er forbundet med lidelse at være lige der. Modgang og lidelse skal derfor ikke undre os. Måske skulle vi snarere undre os over, hvor godt og dejligt vi rent faktisk kan opleve livet her uden for paradis. Vi ved jo godt fra livet, at prøvelser hører med. Prøvelser kan lære os tålmodighed og udholdenhed. Prøvelser kan også vække en taknemmelighed i os over alt det, som vi rent faktisk har og får hver eneste dag. Gud prøver os i livets smeltedigel. Og det gør han for at rense os, så vi renses og modnes. Gud vil ikke alt det, der sker, men han vil noget gennem alt det, som sker. Og Gud bruger og udnytter prøvelserne til at forme og danne os, så vi midt i modgangen alligevel kan eje en evig glæde og leve som dem, der intet har, og alligevel ejer alt i Jesus. Det hårde og svære i dit liv kan blive sat ind i en større sammenhæng, at Gud vil give dig livets sejrskrans. Gud Helligånd, jeg beder dig, giv mig klarsyn, så jeg kan se, hvad du vil mig i prøvelsen. Hjælp mig til at være tålmodig og til at holde ud. Og væk i mig en taknemmelighed over alt det, som jeg stadig har og hver dag får. Giv mig øjne, så jeg kan se den sejrskrans, som du har lovet enhver, som holder ud i prøvelsen. Amen. Glæder